Sprogdagen blev brugt på at arbejde med sprog i alle afskygninger. Og efter at arbejde sammen i årgangene, samledes elever og lærere til fællessang. Vores sprogdag er, fordi at vi rigtig gerne vil anerkende og synliggøre alle de mange sprog, som rent faktisk findes her på Strandgårdsskolen. Og derfor har vi lavet en sprogdag lige præcis den 4. februar i dag. Der blev sunget for fulde gardiner på flere forskellige sprog. Og formålet var at få fokus på de mange forskellige sprog, der er repræsenteret på Strandgårdsskolen. Det i bund og grund handler om, det er, at det er vigtigt for os, at børn får en opfattelse af, at vi ser sprog som en ressource. At det sprog, som vores børn har, uanset om det er dansk, tyrkisk, dali eller farsi, så er det noget, vi kan bruge i vores dagligdag. Og dagen i dag skal ligesom ses som et startskud til, at vi fremover vil arbejde endnu mere med sprog i vores hverdag. Da fællessangene var færdige, fik alle eleverne en ballon med et lille stykke tekst indeni. Men det vender vi tilbage til. Strandgårdsskolen håber, at deres elever går hjem og har lært noget nyt. Vores håb er, at de føler sig anerkendt ud fra de ressourcer, de selv har. Og at de får en opfattelse af, at det at have et andet morsmål end dansk, det er fuldstændig okay. Og det er faktisk vigtigt, og man skal se det sprog som en ressource, og slet ikke som noget negativt. Tværtimod. Og så tilbage til ballongerne. For at få deres budskab ud til hele Danmark, har alle årgangene lavet en lille tekst på mange forskellige sprog, der handler om sprog. Og de har puttet dem ind i ballongerne som en slags flaskepost. De balloner, de skulle sendes til værs.